Ja, nu filmer vi igen, og I tænker nok, hvad er det, der sker? Hvad er det, der sker? Vi kan se stangen, den rykker godt. Kan det passe? Ja! It's Christian! Får sin første fisk over 500 gram. Det er bare bundt, du. Det er en søpølse. En ordentlig søpølle. Skal der krog, Christian? Nej, jeg tænker mere på de line, der ligger. Ja. Så er de... Nå, nu har Kenneth også fisk. Ej, hvor er det sket. Det bimler og det bamler. Ja, skynder jeg mig lige og trækker min line ind. Vi må ikke misse et øjeblik af det her. Det er en dusk. Der har du vist målerkonkurrencen. 2 sekunder, vi skal lige filme. Det var smart flot din. Hej, har vi set, hvad der ligger dernede i vandet? Jeg ved ikke. Skal jeg have stangen, så kan du. Det gider der ikke hænge, mand. Hold den til jer. Pas den ind over båden med den. Skal lige have den bare. Tørken er easy. Holder den ikke mål? Nej. Hvad siger den? Hvad siger den? 7,5. Skal vi have et billede? Nej. Nu teaser den. Bye bye fishy.